Last day of racing. Come with me inside the track and enjoy some good races at the Ballerup Super Arena for the 3 days DVC Ballerup. Can I be in the vlog? You can be in the vlog. You are in the vlog. Wow. Something to say to the friend? Buongiorno. Ready for the last day? Yes. Is Oscar gonna win again the flowers? Of course, and a new backpack again. Hej. Ja, det bliver ryg nummer 5 til, og det bliver sejr til Renneke Parma Mathias. Og så flyver Oscar Winkler så ned forbi startstregen. Ja, så lader man flyve. Oscar Winkler, der kommer op på siden fra par nummer 10. Fra par nummer 10, præsenteret i start. Lige så dygtige som Escalator var i kvindernes longeslap. Det er også blandt sig ind i topmålet. Der prøver nu at se par nummer 4. Og så prøver vi ud af lidt smule på sent nu. Par nummer 4 rejse. Der prøver nu at se par nummer 10, mine damer og herrer. Oscar Winkler præsenterer lige forbi og sejr til. Oscar Winkler præsenterer start. Sidste omgang. Skifter Hamster side. Stadig Peter Målstrøm. Og det bliver Mølberg sejr til par nummer 3. Juli Kolding. If I'm never gonna do a vlog of this race, I think this needs to be in the vlog. So as we are leaving close to the track, all the riders allowed us to do their laundry. Now it's 1 a.m. 1:06, and we just finished to put the clothes drying. Yay. Last day of racing. Oscar is ready. I had to do DNF. I'm way too sick, but I'm gonna do a full vlog of today as I will be just watching the races. What is the most important thing to do before racing? Eating. That was the answer I wanted. What is your pre-race meal? Bread with Bread? carbs, cola, more carbs, and then pasta salad. Everything was good till the pasta salad. Yeah. Too much green stuff, you know. Yeah. Are you gonna win today? I hope so. Yes. Minitrænersløbet 2025. Sebastian Ries, Arn Sonne. Og så får vi pauseskilling afsted. Så har vi par nummer 3 og par nummer 7. Ja, og velkommen gå ind om Alexander Svendingsen. Svendingsen slår op i bænken. Ja, par nummer 3, hvis vi kigger op på storste, vi skal til, det er, så vi skal op og have præsenteret det store damefelt. Der sætter tempoet i feltet, ligesom vi sætter ind i løbet. Michelle André, der har fronten, og Mette Pedersen. Og det er 10 km på Sjøsted, på nummer 5. Gør det point til på nummer 5, og mine damer og herrer vinder af jagten. Den første jagt på nummer 7. Ida Fjelland og Amalie Didriksen. Robin Skivil og Konrad Hangsted, Vincent Humsak og Janne Kulemos, Oscar Winkler, Anders Fynbo, Rasmus Lund og Nora Wulff,
Julie Harvig og Mathias Gunnar Melberg. Par nummer 7, Lasse Lundmann og Tobias Ågaard. Næste omgang. Stop over og sæt ind i spidsen. Andreas Stoppo. 5 point til par nummer 1, 3 point til par nummer 11, 2 point til par nummer 12 og 1 point til par nummer 8. Så skal jeg læse til det store musikråd på Fyn. 5 point til par nummer 11, 3 point til par nummer 8, 2 point til par nummer 9 og 1 point til par nummer 6. Ja, tidligere verdensmester par. Go, Oscar! Sommeren startede Danmarks første banehold af Team Start. Rigtig stærk skibet, der skifter til Havsbad. Så er det, der skyder sted. Der er det jo i 5 år. Så er det ikke point til par nummer 8. Det er super ikke. Der skal også bruges ned i feltet. Vi skal ringes på feltet. Og det er par nummer 13, par nummer 7, par nummer 11. Og nede i feltet er det 13, og det er 7, der spurgte om vigtige point. Men mine damer og herrer, vinder af aftens første jagt. Par nummer 9, Gitte Pejlen og Julie Sjøsten. Kvarteret dansk af Østersbro. Vinder af Claus Dalsgaards talentkort, Valdemar Wagner og Johan Andersen. Kasper Nikolaj Scholzbæk, så er det par nummer 7, Alexander Svendingsen og Jakob Ræsen. Og vinderne i par nummer 3, Valdemar Wagner og Johan Andersen. Og så må vi se om det er nok. Vores tidligere verdensmester, par nummer 7, Europamester. Og det bliver Tobias Ågaard, Lasse Lundmann og Stjerne Becker Hansen. Det er jo også fedt, at det lyder ikke sådan. Go, Oscar! I scratch, det er fra en system, tror jeg på. Ja, jeg vil mærke en ny Jovi, der skød frem. Jackson, han... Der er jo bitter og ærgerlig i går, Rasmus Lund. Jeg vil hjælpe skib. Nu skal det være, at han vil afsted. Prøv at se de ører. Rasmus Lund og kigger en hårdblå. De ører ned til feltet, mine damer her. Det her, det koster altså kræfter, det der gang i de 2 rytter. 2 tidligere marker, de 2 tidligere verdensmester i parløb sammen. Harnik går forbi her, sejr i UC Scratch. Det er bare nummer 8. Rasmus Lund, det er Felix. Ej, de blev snydt. Prøv at se, hvordan Heine kører op i banen. Med Testrup her, og den leger Testrup ikke med. Han går ind og regner. Par nummer 5 med til banerytterens front, der udskiller lidt for til en stor... Were you ready to drop the Derny? Yeah, and we're being youth riders here, waiting desperately to be top 2 behind the Danny. It's being smarter, not riding harder. I like your plan. Yeah. Vi kan godt have kigget med speed og bold. Europamester i gerne pace foran pace. Par nummer 5 med et lille hoved, par nummer 6. Go, Ila! Den 9, der gerne vil lukke.
Og i stor om lidt er det et rigtig godt moment at prøve at angribe på. Det var det, vi så Joe Sinai gøre i går. Der er nummer 5, der stadig har spillet. Fra nummer 2 skød frem, det er Lucy Nielsen. Så er det for Parmani, Laura Aubaklin. Det er vores danske isle. Laura Aubaklin gør det, eller skal det være Lucy Nielsen? Den bliver fra Parmani, Laura Aubaklin. Og det er sejr til Jørgen Sørs og Anders Fynbo, præsenteret af Stark. Lasse Norman lidt med hende til på Stark. Og vi træder position med Mathias Malmberg. Vi pakker Malmberg. Kan de komme forbi Hopsak? Det bliver sejr til par nummer 3. You ready for the show? Ja, det er faktisk. Laura, som jo er en af vores 2 deltagere på kvindesiden til det VM. Og det er stærkt. Bjarne, han vil heller ikke give en hånd med. Jeg tror, at det bedste til for nummer 9 overspil over Sved. Oh, Norland, no. Ja, Joe Sinai, han var lige forbi målstregen. No, Norland, no. Og når Sved er lige på stregen af, desværre. Men vi lemmer her. Ole, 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 ole. Ole. Her så har vi momentet. Og Røbke, han har stadigvæk, Amelie Didriksen er bedre til at køre hurtigt til at køre langsomt, så hun går også ud. Par nummer 4 ude, og så kommer starten. Escalera trykker til, par nummer 8. Sejr til Røbke. Men igen, så er det lidt foran i programmet, så jeg tror, at Kenneth Røbke, han har rigtig god tid til at komme ned til at baglænden, og spørgsmålet er, om han overhovedet husker pistolen, eller om han også skal tilbage og hente par nummer 2 står langt frem. George Jackson har også fundet et rigtig godt sted. Tobias Aagaard kommer også lidt frem. Nej, Jackson er ude. Christoffer Bakke er ude. Kæstrup er ude. Ja, Aagaard, han prøver at holde snittet. Han har lidt svært ved at holde det tilbage her. Mads Andersen forsøgte ikke engang. Han har stået med Sigrid Rodenberg, Kammerberg, præsteret Nordic Kammer. Lige nede foran chefkommissær Hans Løkkegaard. Ja, det er selv på Rodenberg her. Han holder lige. Heine kommer frem og spiller sig rigtigt. Og så ligger det er Rodenberg. Det er Heine. Det er Heine. Ja, mine damer og herrer, for par nummer 2 glæder sig til Kieran Riley. Præsenteret det 9. Skiftet til Koller. Til Malmberg og Harvik, præsenteret af P.O. Nielsen. Ja, Ballerup, det fortjener en klap selv. Det er banerekord indhaveren i aftes. Den hedder 12,120. De her, de vil prøve at gå under 12 sekunder i aften. Det er...
Sikker Erhvervelsen hos Amalie Didriksen. 5 sikre point til nummer 7, 3 point til nummer 9. Det ser meget uforståeligt ud, det her med at råbe. 5 point til nummer 7, 3 point til nummer 1, 2 point til nummer 5. 1 point til nummer 2. Om tredjepladsen, nu skal vi se, at over 60 point i det. Jeg var nummer 2 skyder afsted. Det er i år. Sidste omgang er nødt til at følge og følges. I de kvindeløb i det besigtes 23.025, og det der til det skal I med mine damer og herrer. Vinder af talsløbet 2025. Det er nu nummer 7, fremtiden og nutiden. Ida Pjalle og Amalie Didriksen. Kommer det næsten op i trafikken for nogle af alle de andre par her. Så kan man lige komme farten op, og skal vinkler næsten op på det. Der ser vi også vinkler på nummer 10, mine damer her. Udenom. Hvad kan Johansen, hvad kan Bøber lige gøre med det? Sidste opgang for Oscar Vinkler. Go, Oscar! Mine damer og herrer, sejr til nummer 10. Præsenteret af start, Oscar Vinkler. Så skal det jeg har alle rytterne legnet op, og som til rigtig dage, jeg så har Det er lidt sådan sammenskud. Det er for PO Auto, JMB Cables, det er på cykelbanen, det er for elværket, og det er bedst par nummer 13, vinder 3-løbet. Så er der et bonus på 20.000 til par nummer 13. Ja, de er også ikke der nu på nummer 13. Jeg ved ikke, de fik melding nede på barrieren. Kommer afsted og skyder afsted. Det kan være dyrt, hvis elverne tager 5 point her. Ja, så 5 point til par nummer 11, 3 point til par nummer 11 fører med 2 point til par nummer 13. Der er 2 spurter tilbage, mine damer og herrer. Sidste spurt, de har stoppet på indgivning. Og så er der en af det er intet mindre end par nummer 7. Det er Lasse nummer 1, der er udskrevet par. Par for jul, mine damer og herrer.
det er Robin Tivoli og Conrad Hongsted. You asked for a camera? You have a camera. Is this in your vlog now? So are you happy? Yes, you were ready. Oh, fair enough. You are gonna be with your longest lap in my vlog. You film me about my knowledge? Of course, you're jumping. So you're happy to be in my vlog? Yeah. I'll probably see the only part I'll understand of it. The rest of it in Italian. Yeah. Are you happy it's done? It's I over? was enjoying it. Okay. Done for another year. Okay. Bye. Right. Cheers to another vlog. Another vlog comes to an end. So remember to like, subscribe, and comment below. The mechanic.